Ja, jeg gik herind for at høre på sangen. Hvorfor skal de lære den? De skal synge den, når herren for Marte bliver brændt. Nej. Jeg hører hele tiden hendes skrig. Kom, lad os gå. Hun giver sig, den gamle. Vil du så tilstå? Endelig. Slip hende så ned. Hvorefter hun tilsagte at gå til bekendelse. Fortæl så, hvordan er du kommet i djævelens tjeneste? Nå, svar. Når du alligevel ikke bekende. Hun har ikke fået nok. Jo. Svar så.